Sí, ya no fueron en fest, ¿no? Eyesight! Den er sgu da sød. Jeg tænker, at jeg lige puster lidt luft i den. Se, far, jeg har pustet fisken op. Okay. Se, venner. Der er kommet en ny fisk. Nu har I en ny ven. Hej. Hejsa. Jeg hedder Fisi. Rart at møde dig. Skal vi ikke finde på et andet at lave? Ja, vil du prøve noget sjovt? Gerne. Juppi! Juppi! Au, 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 au! Det var altså ikke rigtig meget sjovt. Åh, hvor er du altså kedelig. Nej, det er jeg, der er kedelig. Nej. Hvad har du så lyst til at lave? Vi kan gå ind for at snakke bagefter. Altså, vi er altså her, for jeg vil altså godt putte lidt videre. Okay. Okay. Whee! Han er ellers ret sød, ham der. Ja, han er rigtig sød. Jeg har ellers hørt, at ender hader flamingoer. Hvad? Søde. Ja, synes du ikke? Jeg har ellers hørt, at flamingoer hader ender. Hvad? Hvad siger du? Ja. Nå, så du hader flamingoer? Ja, du hader ender, hva'? Nej, jeg hader ikke ender. Ja, det har du ellers hørt. Hvem har sagt det? Ja, det har det er en mærkelig fisk. Fishy? Ja, han sagde, at du hader ender, og jeg troede, vi var venner. Han sagde, at du hadede flamingoer. Jo, det var også derfor, jeg blev så irriteret. Hvorfor tror du, skal... Ved du hvad? Jeg synes, vi skal give ham en lærestreg. Hvad siger du til det? Ja, lad os gøre det. Lad os sende ham derhen, hvor han har bedst af at være. Langt væk fra os, okay? Jo, vi kender et rigtig godt sted, vi alle sammen kan tage hen. Vil du med? Hvor er det hen? Ja, ved du hvad? Det er sådan et rigtig dejligt sted hernede. Det vil lige være noget for dig, og så kunne vi alle sammen hygge os. Er der varmt? Ja da. Okay, så vil jeg godt med. Okay, så går vi. Hej, hej. A few minutes later. Vi skal da rigtig hygge os. Vil du have æren? Ja, tak. Det vil jeg gerne. Hvorfor en ære? Ære. Nej. Stop. Så fik vi ham af vejen. Jeg har sikkert lettet, så jeg håber aldrig, vi ser ham igen. Sammen her. Nej, ham kommer vi aldrig til at se igen. Ha, der kommer han aldrig op fra. Skal vi ikke gå hjem igen? Jo, lad os gøre det. Så kan vi hygge. Hvor er fisken henne? Har I set fisken? Far? Far? Fisken er væk. Okay. Nå, men i det mindste har jeg jer to. Hvad der kommer lidt, går lidt. That's what you are. Unforgettable. Though new or far. Hallo. Har I ikke glemt mig? Det ser ud som om jeg er glemt. Nu har jeg altså været rundt her i dagvis, ugevis, uden der er nogen, der har opdaget mig.